Umiddelbart, når man sådan lige får det i hånden, så tænker jeg, ej, kan det virkelig lade sig gøre, at den lille skål giver det lille tryk, der gør, at jeg ikke skal føle mig usikker ude blandt andre mennesker. Jamen, jeg havde lækager, det var faktisk dagligt. Altså, der kunne gå en dag, men det var sjældent, hvor jeg ikke havde det. Det at prøve den her nye, det var for mig en sikkerhed, kan man sige. En følelse af sikkerhed. Min stomi, den kommer ud og afleverer det, den skal, ned i posen. Det er en befrielse. Det er det faktisk.